Hvad så, Bo? Hvad så? Jeg er gået i gang med din plan, og jeg håber ikke, det er for tidligt, at drikker. Nej, det er faktisk for sent. Det er for sent, sagde så også. Nu skal du bare skylle efter. Ja, men jeg drikker igennem. Ja. Og godt med lidt ægge og peberstej med der. Yes, og en hurtig pølse, så er jeg klar. Hvad er Thomas? Ja, bliver ja. Det sejr i klassen? Eller hvordan ser det ud? Ja, ved du hvad? 60-års roerne, det er kun de rigtige seje, der er tilbage der. Det er det. Ej, jeg skal være glad, hvis jeg får en 13. plads. Der er 15 deltagere. Okay. Ja, men det er også et rimelig godt mål. Ja, ja. Man skal jo nede i overhandsprængen sig selv. Ebbe, får du nakket ham der, Ejne? Ejne, så skal jeg nok have en lang begejser, jeg rammer ham. Yes. Jeg håber selvfølgelig på medalje. Jamen dig, Torben, har det sidste træningsindsats. Det gør jeg, at det bliver spændende. Og jeg er ved min anden banan, det er den største sejr. Cool. Yes. Bananer, det er ikke kun tur, det er gul nu.